Annandale Topstone 1, og det her er en limited edition. Måske kunne du være den eneste på din gade, din by, din kvarter, din landsdel, der har sådan en her. Der er ikke lavet så mange af dem. Rigtig fed gravelbike, udstyret med 11 speed GRX Shimano, og der er også Shimano GRX hydrauliske bremser på. Vi har to klinger, så vi kan både køre landevej og vi kan køre offroad. Både om sommeren og også om vinteren, hvis det skulle være det. For det går rigtig godt. Prøv at se her. Carbon forgaffel. Hjulene og dækkene de er forberedt til at køre tubeless. Vi kører med 35 mm i bredden her. En rigtig fed cykel, uanset om du er rutineret eller nybegynder, så kan du gå med den her. Her har du kvalitet, som holder i mange, mange år. Det kan blive din. Hvis du vil betale den, så vil jeg sende den til dig. Direkte til din søn, til din dør. Komplet samlet. Eller så kommer du til Danny Bikes. Det er friske unge mennesker klar. Jeg kunne også gøre det. Betjent dig. Vi ses.